Og velkommen til. Jeg er Nito3000.dk, og jeg har Snowy med. Vi vil lave en tutorial på, hvordan I kan claim, hvordan I kan tilføje folk, hvordan I kan udvide jeres claim, hvordan I kan fjerne folk, alle de der basic ting i at claim. I skal starte med en kist. Det starter I med, og en skov. Og det I så gør for at claim, det er I går ud og finder et sted. I synes, det ser rigtig fint ud. Ørken her, det var dejligt. Så vi sætter en chest. Det der sker, når jeg sætter chesten, det er, at den claimer 9x9. Sætter den. Og så kan I se, så er der 4 hjørner med glowstone. Og det viser simpelthen, at her er der claimet. Så der er ikke nogen udefra, der går ind og smadre noget på det claim her. Snowy, han kan ikke gøre noget som helst i det claim her. Han kan ikke bygge, han kan ikke gøre noget. Det jeg så skal gøre for at han kan være med, det er at jeg skal skrive skråstreg trust mellemrum Snowy. Så er Snowy tilføjet til claimet. Skulle han gerne være. Kan du smadre noget, Snowy? Ja. Okay. Du kan også komme i kisten. Super. Lad os sige Snowy. Lad os sige, at Snowy han vil rigtig gerne have de diamanter, der ligger i min kiste. Det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan shift og højreklik med et skilt på kisten. Tryk done. Og så kan Snowy ikke gå i kisten. Fordi den er privat nu til mig. Det der så er med kisterne, det er... jeg mener, hvis der er nogen, der går hen til kisten og prøver at åbne den, hvis de så har item i hånden, så det item rører ind i kisten. Meget smart. Det gør det ikke, eller hvad? Nej. Okay, så er det ikke. Men lad os så sige, at lige nu, der gider jeg faktisk ikke at have Snow på min grund overhovedet. Fordi han har bare været dum og irriterende igennem en længere periode. Så skriver vi on trust Snowy. Og så er jeg untrusted Snowy. Så Snowy han kan ikke lave mere af det der, som faktisk er rimelig godt for vores claim. Det er meget genialt. Ja. Og så hvis vi så vil sige, nu gider vi egentlig slet ikke have det her mere overhovedet. Det er faktisk en fejl, vi har valgt at bygge her. Så vi har pillet alt ned. Alt ned, sådan der. Så det gider vi faktisk ikke mere overhovedet. Så vi skriver abandon claim. Og hvis I skal stå inde i claimet her. Hvis I står herude og så I skriver abandon claim, så kommer den med at du skal stille dig i det claim du vil slette. Eller brug kommandoen abandon all claims. Så for at fjerne det ene claim her, så skal du stille dig ind i claimet. Og så kan du skrive abandon claim. Så fjerner den claimet, og så viser den, at du har, nu for eksempel jeg har 5428 claim blocks. Lad os så sige, at jeg har ikke lyst til at claim noget, men jeg vil egentlig gerne lave et hus, hvor folk ikke må komme ind igennem min dør. Så det vi gør, det er, at vi laver lige, så vi lige kan sætte en dør op. Så, og så sætter vi en dør, og så siger vi,
Det her det er indgangen. Og det her det er inde i huset. Så folk, dem vil ikke have, at de skal komme ind ad hoveddøren. Så vi går over bag ved døren. Så er et skilt. Hvor vi skriver... parentes. Private. Parentes. Og du skal ikke skrive noget på resten. Det er det eneste, du skal skrive. Og så trykker du Done. Så har den simpelthen sat dit navn under Private. Så er der ikke nogen almindelige brugere, der kan gå hen og gå ind ad døren. De kommer her og bum bum bum, og dejligt en dør. Når de så går hen og vil åbne, så kan de ikke. Fordi du har skiltet herover. Det der er smart, at du kan sætte den på blokken over, eller en blok ved siden af. Det er fuldstændig underordnet, så længe det er en blok, der har kontakt med døren. Ja. Det tror jeg egentlig er det. Jo, hvis vi laver en... Lad os se, hvis vi laver et claim her. Og vi smider en der. Og så har vi så et claim her. Bum. Hvis vi så siger, det vil vi egentlig gerne gøre større. Det du gør, det er at tage en guldskov. Højre klikker. Så er glowstone-blokken forsvundet. Så siger du, jeg vil gerne have gjort det noget større. Så vi går et stykke væk, kigger ned i jorden og trykker igen. Så er du udvidet dit claim. Og ja, det er den måde du gør det på. Det samme skal du gøre, hvis du gerne vil have gjort det mindre. Højre klikker du. Går ind imod, hvor du gerne vil have. Og siger der. Sådan gør du med gør dit claim større og mindre. Fjerner vi det igen. Sådan. Og ja, det tror jeg egentlig var det. Ja, det var det. Så ja, tak fordi I så med. Halløj!